Hej og velkommen til den her video. I dag der har jeg taget en tur ud i Skyggehale Puntek. Jeg har haft lidt spotfiskeri. Det vil jeg gerne lige hurtigt snakke om, hvordan at jeg gør. Noget af snakket det kommer under fiskeriet her, og noget af det tager jeg nu. Spotfiskeri det kan man selvfølgelig gøre på både spind og flue, men jeg har spotfisket med min fluestang i dag. Det er en klasse 3, og det vigtige er, når man spotfisker, det er selvfølgelig et par polyedbriller. Og dem jeg bruger, de hedder Smith, og de er med gule linser. Og der siger man faktisk, at gule linser er faktisk bedst til overskyet vejr. Det har vi faktisk ikke i dag. Men fordi jeg har valgt gule linser, det er fordi, at jeg ikke skal have flere forskellige briller. Og jeg synes bare, det virker rigtig godt for mig. De fluer, jeg bruger om sommeren til det her spotfiskeri, det kunne være sådan noget som det her. Altså sådan nogle små fluer her. Sommerfluen kalder jeg den ene, og så er der en masse andre, som jeg egentlig ikke rigtig har navn på, eller ved, hvad jeg skal kalde. Men der er også nogle faktisk deciderede tørre fluer. Det handler rigtig meget om, når man spotfisker, i hvert fald på en fluestang, og det er sommer. Det er, at man egentlig har nogle fluer, som der daler rigtig langsomt. Og det gør ikke noget, at man har nogle fluer, der daler lidt hurtigere end andre, så man faktisk kan, lidt ligesom gennemløbsfiskeriet, at man har nogle midtklasser, som der passer til de forskellige situationer. Men selvfølgelig ingen regler uden undtagelser, fordi at de kan selvfølgelig også godt finde på at tage fluer, som der er belastet. Men det steder de fluer, jeg bruger til det her spotfiskeri, det er sådan noget som multefluen, de her sommerfluer, eller fluer, der er rigtig lidt belastet. Ej, det er også en fin fisk. Godt nok lidt brun den her multiflue, fordi den har været lidt skidt, men den er hvid. Og ja, det er sgu fedt det her sommerspotfiskeri. Nu prøver vi lige at se, om vi ikke lige kan se et par enkelte stykker mere derude. Og der er sgu en igen. Lidt mindre fisk, men det gør ikke så meget. Altså, så længe man hygger sig, og så længe man fanger fisk, så er det sgu fint. Altså, selvfølgelig en stor fisk er altid rar at fange, men man skal heller ikke være skarn og sige nej tak til en mindre fisk. Når jeg ligesom går og spotfisker her, så ved jeg også godt, at jeg kunne gå ned i den anden ende af søen, men hernede, der kan jeg altså se fisken noget bedre. Og nu kan jeg jo se, der er rigtig mange insekter i overfladen, så at fiske med noget, som der går højt i overfladen, det er ikke dumt lige pt. Og når jeg ligesom går og spotfisker her med flue, det kunne også være med spind, men så går jeg faktisk sådan lidt frem og tilbage her, ligesom for at bryde vandspejlet. Og så scanner jeg faktisk sådan lidt op og ned her, hvor jeg går, for ligesom at se, om jeg kan se nogle skygger. Lægger også mærke til, er der nogle ringe i vandet, som der ikke er fra skaller af. Det kan man faktisk godt sådan ligesom udelukke, hvad der er hvad. De der små ringe, det er i hvert fald skaller, ikke? En øre, det har en helt anden ring, eller en bølge. Prøv at se, der kom en der. Den er ikke så nem at se for jer, men den er kastet lidt foran dens svømmebane. For ligesom at håbe på, at den registrerer fluen over, hvor jeg trækker nis stille ind. Det er også det, der er vigtigt, når man spotfisker, det er, at
Man skal helst ikke lande oven i hovedet på fisken. Men det er selvfølgelig en rigtig god idé at ligesom at læse fiskens bane. Man kan aldrig læse den helt 100%, men man kan i hvert fald gøre et forsøg. Men jeg vil gerne holde mig lidt nede i det område her, for I kan se her, nu hvor jeg går lidt heroppe af. Jeg kan se, der begynder at komme krusninger på vand. Det gør bare, at det bliver lidt sværere at spotte de her ørder, når der er krusninger på vandet. Enten så skal solen eller lyset falde rigtigt, så du kan spotte den. Se, der er noget der. Så må jeg se, om jeg kan nå den. Jeg synes, jeg kom lidt for langt fra den, så nu laver jeg lige et omkast. Jeg kommer til at kaste bagved den, så jeg skal derud omkring. Jeg ved ikke, om den... Nu kan jeg ikke se den længere. Ej, den er der. Nu ved jeg også godt, den line, jeg har fisker med, det er ikke lige den bedste line til det her spotfiskeri, for den plasker noget mere i vand end en almindelig VF-line. Se, så er der en ørred derude. Det er spotfiskeri. Det er sgu vildt nok, de her små ørreder. De kæmper godt. Der sidder den derinde. En blå multeflue. Der kommer et par fluefiskevideoer hen over sommeren, så hvis du har hang til fluefiskeri, så hold øje med kanalen. Og hvis du synes om videoen, så giv den lige et thumbs up. Det vil selvfølgelig sætte stor pris på. Og indtil næste gang, så knækker Brik derude.